Efter Bokseropstanden var blevet nedkæmpet af de europæiske stormagter, skulle Qing-dynastiet underskrive Bokserprotokollen, endnu en ulige traktat. Kina skulle betale erstatning til de europæiske stormagter. Og det kejserlige Kina var skakmat. Det var nødvendigt at reformere riget. I 1905 afskaffedes det gamle kejserlige undervisningssystem, som bestod af udenadslærer af skønlitterære konfucianske tekster, og som siden Tang-dynastiet stort set kun havde givet overklassen adgang til topposter. Siden reformperioden i 1998 opholdt vigtige fortalere for et konstitutionelt monarki sig i Japan. Japanerne havde besejret russerne i 1904-1905, og mange moderne kinesere så Japan som et forbillede, fordi det lykkedes dem på den ene side at have et effektivt militær, og på den anden side at bevare deres kejserdynasti, og Qing-dynastiet forstod omsider, at dets dage var talte. Et enevældigt kejserrig kunne ikke bestå. Yuan Shikai og andre provinsguvernører henstillede Inka-kejserinde Chichi til at gøre monarkiet konstitutionelt inden 12 år. Hun accepterede, at en kommission blev sendt til USA, Japan og Europa for at studere moderne demokratiske systemer. Og de kunne bedst lide den japanske model. I 1908 meddelte Chichi, at hun agtede at indføre demokrati, og at provinsforsamlingerne skulle træde sammen i 1909 og bane vejen for en nationalforsamling. Men Inka-kejserinde døde før året var omme, og den 3-årige Puyi trådte ind som kejser. Provinsforsamlingerne mødtes på trods af, at kejseren stadig brugte ble i 1909. Provinsforsamlingerne aftalte, at et folkevalgt parlament skulle træde sammen allerede i 1913, men toget var kørt, bogstaveligt talt, for det var en jernbanekonflikt, der udløste et afgørende oprør. Et oprør, som omsider afskaffede Qing-dynastiet. Til sidst holdt kun de nordlige provinser fast ved Qing-dynastiet, og Yuan Shikai, som var blevet afskediget, vendte tilbage til sin post som øverstkommanderende og forlangte at blive regeringschef, samt stillede krav om parlamentarisme. Sun Yat-sen hyldes i dag som det moderne Kinas grundlægger. Han var uddannet i Vesten og var derfor i opposition til Qing-dynastiet. Han var en del af de kræfter, som arbejdede for en republik, ikke et konstitutionelt monarki. Da den revolutionære nationalforsamling udråbte Republikken Kina, gjorde den Sun Yat-sen til landets første provisoriske præsident. Men samme år måtte Sun Yat-sen afstå posten til Yuan Shikai. Senere på året 1912 blev Kinas første og eneste demokratiske valg afholdt, men kun 10% af befolkningen havde stemmeret. Guomindang vandt overlegent, men valgets sejrherre blev skudt året efter, formodentlig af Yuan Shikai, som gerne selv ville have magten, hvilket lykkedes ham. Han blev valgt til præsident for en 5-årig periode. Han blev dog tvunget af provinsernes selvstændighedserklæringer samme år til at gå af. Da Yuan Shikai døde i 1916, døde det forenede Kina med ham, og herefter fulgte en lang periode, som kaldtes krigsherrenes Kina. En periode, hvor alle kæmpede mod alle. Først i 1949 blev landet samlet.